Så er det blevet søndag, og det er lidt koldt udenfor. Og det kan godt give lidt problemer. I hvert fald med sådan noget som det her. Nu har I stillet den der, og det der, det er min hjemmelavede dørstopper ned til legehuset. Nu er det blevet så kold, at den er frusset, da det er glidefis. Det er nok fordi, der kom vand ind i den. Og nu hvis jeg lader den stående her i værste, så vil den selvfølgelig tørre op på et eller andet tidspunkt. Men hvis jeg bare sætter den på igen, så sker der sammen en gang mere. Så nu har jeg fundet en lidt kølervæske. Og så lad os lige prøve at hælde noget af det her ned i, og så se om jeg ikke lige, at det hjælper, fordi at det er faktisk et trick, som jeg har brugt før, fordi at nu overvinter kaninerne nede i legehuset, og så døren ind det der legehus er så dejligt stor, at når man åbner den, så hvis man ikke har sådan en stop på, så knalder den ind i udhænget, og derfor så laver jeg det her fis her på et eller andet tidspunkt, sådan at det ikke skulle komme til at ødelægge udhængen. Nu skulle det så helst ikke gå sådan specielt længe, inden det her køleveste virker, og så den her skulle falde sammen, og så når jeg så lige har motioneret den lidt, så kan jeg gå ned og sætte den på igen på et eller andet tidspunkt. Så fik jeg i gang i døren nede i legehuset, og samtidig med, så fik jeg også lige sat varme på nede i legehuset, fordi Madikken, hun sagde, der var sne i drikkeflasken til hendes kanin, så nu er det også klaret, og så som der måske er nogen, der kan se, nu vil jeg prøve at lege Jørgen Klyvin igen, for dem, som ellers skal huske ham, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få kringlet sådan en cykel ud af det stykke papir her, som jeg meget gerne skulle bruge til slutningen af min optegning på de der skilte, som ligger derovre bagved, og en filerværk, det her. Men nu håber jeg så, at det lykkes. En gang imellem, så er der nogle mennesker, som siger til mig, at de forstår ikke, hvor jeg får min tålmodighed frem med nogle af de ting, som jeg går og laver. Men jeg har så også en rigtig god tålmodighed. Men jeg vil så sige, at eftersom jeg er blevet ældre, så er tålmodigheden ikke så god, som den har været før. Og det, som jeg nu står og roer med her, der kan man sige, der bliver tålmodigheden i hvert fald gevaldigt sat på prøve. Så er tålmodighedsprøven slut. Og nu kommer det så til at se sådan her ud. Jeg kunne godt have tænkt mig, at jeg kunne få de der linjer sådan rundt. Der er alt muligt lidt bedre, sådan det var mere markeret, i stedet for nu er det sådan lidt trist med, men eftersom jeg sådan halvvejs står og laver det sådan, kan man næsten sige i frihånd, bortset fra at jeg lige snyder med de der skabeloner, som jeg står og laver, så er det faktisk blevet sådan rimelig godt. Men jeg er så desværre ikke færdig endnu, fordi at jeg skal også have lavet nogle stolper, de skal sidde på. Men nu er det i hvert fald tid til, at jeg skal ind og have noget at spise og lave en kan kaffe, og så blive enig med mig selv om, at jeg gider at lave mere i dag. Eller om jeg skal slappe af med noget andet. Ja. Så fandt jeg lige ud af en god ting. Måske her for lidt siden, fordi at jeg har lige været ude at køre min bil, og den kunne selv starte den her gang. Men som jeg sagde i går, nu skal man ikke glæde sig for tidligt, fordi den startede sådan set ganske fint, så jeg kan jo håbe på, at det var det der håndtag i centrallåsværk i bagklappen, der havde drillet den sådan, at det havde tappet strømmen på batteriet, men nu må jeg så se, fordi nu har det godt været meget koldt her i nat, så jeg var faktisk egentlig forberedt på, at den ikke ville starte, men den startede faktisk vældig fint. Og så lige en anden ting, nu har jeg så endelig langt om længe fået de her skilte lavet færdige i dag, og det er så hissesol. Et godt eksempel på, hvorfor at jeg mange gange laver nogle film, hvor jeg ikke laver en ting helt færdig, fordi at det har jeg strukket sig over temmelig lang tid, men måske også nogen vil sige for lang tid. Jeg kunne også godt have haft dem lavet færdigt med før, men det er bare sådan, at man går og vælger, hvad man vil lave ind imellem, og nu er det ikke sådan helt vildt nødvendigt, de der skilte, de skulle være færdige.
Fordi sådan til sammenligning, så kan jeg fortælle om en YouTube-kanal, som jeg selv følger med i. Og ham, som laver de her film, der har faktisk nogle, på en måde, lidt gode film. Han har så opstillinger sådan, at han nogle gange har to kameraer til at stå og optage det, han laver. Og han går rundt med gamle biler og sådan noget. Og hans film kan nogle gange være et helt år undervejs, fordi at han får så mange optagelser, som han så skal klippe sammen hele tiden. Og det tager temmelig lang tid, og også fordi at han også har sådan, at han gerne måske vil vise nogle projekter, som han er helt færdig dårlig, og han skal nok se over det, men hans film er meget langt undervejs, og det synes jeg måske, at jeg ikke gider at skal samle så mange optagelser sammen og gemme det på computeren og alt muligt, så først redigere filmen, fordi så bliver det endnu mere arbejde ved det, end det er på den måde, som jeg laver det. Og nu er klokken allerede kun 3:30, men nu er jeg så blevet enig med mig selv om, at nu gider jeg ikke mere i dag, fordi at for det første er det så lykkedes for mig, at bilen gider starte, og for det andet så er der også en par andre ting, som jeg har lavet der, som også er lykkedes for mig, så nu vil jeg simpelthen bare slappe af resten af dagen, og så vil jeg gå ind og lege med noget Farming Simulator, og så bliver jeg desværre nødt til, at jeg skal installere mit spil igen og starte helt forfra, fordi i går så kørte sådan konfigurationsting på min computer, for at få den renset for nogle forskellige ting og sager, hvilket så gjorde, at alle de spil og ting og sager, som jeg har lagt ind på computeren, de røg så ud ved den der oprydning der. Så det er lige om igen. På en måde lidt træls, fordi jeg havde lige fået opbygget sådan et specielt landkort, hvor jeg selv havde lavet en masse marker og gjort alle mulige sjove ting og sager, så det er måske tabt alt det hele, fordi jeg tror ikke på, at den har gemt alle mine save games, men det finder jeg så ud af. Så, det var det for i dag, og måske igen var det en kedelig film i dag.